Hey. Fantastisk. Har I et kunstnernavn sammen, eller hvordan? Ja, vi kalder os faktisk dårligt forberedt. Okay. Nå. Dårligt forberedt. Ja, det gør vi. Og det kommer lidt til syne i ægtet, fordi det, der sker, det er, at vi rapper faktisk. Ja, men, ja. Men vi har faktisk ikke nogen tekst med. Den har vi tænkt os at finde på, mens vi står her. I får udleveret noget karton, som I ligesom skal skrive et ord på, eller lave en tegning. Det må I selv om. Der er ingen begrænsninger. Hvor er det godt? Det er lige ingen begrænsninger. Ingen begrænsninger. Altså, okay, bare vi kan læse skriften. Jamen, er I ved at være der? Ja. Øjeblik. Ej, vi sætter også under pres, det er jeg ked af. Nej, det er fint. Vi peger, når I skal putte et ord i vejret. Må vi vende os om? Ja. Vi skal egentlig bare bruge et beat, og så rapper vi lidt for jer. Selvfølgelig. Helt sikkert. Perfekt. DJ, hit the beat. Woop. Hvad så er I derude? Yeah. Sådan skal det lyde, mand. Woop. Første ord. Yeah, der står fucking JC. Helt seriøst, den er freestyle. Den blev fandme heftig. For ærligt talt, jeg er fucking fed. Min pige er lige så lækker som hende, Beyoncé. Yeah, er du sindssyg, hvor ser du lækker ud? Sus, du ligner jo næsten JC's bro. Normalt er jeg egentlig ikke religiøs, men jeg begyndte at tro på Gud, da jeg så på den der dansetøs. Helt seriøst, hun er for lækker. Jeg tror, jeg synes, jeg overviser. Hey yo, det gaden er ham, der fattebror. Hvad så der, Peter Bodin? Vil du vise os det næste ord? Hey yo, jeg synes, det der det er temmelig sød. Hey yo, hvad fanden sker der for dig? Mellem kød? Jo, helt seriøst, det er vores status. Vi har vores talent lige fra Dorsak til Anus. Yeah. Jeg synes, det er så fedt noget her. Kommer til at gennemstege nogens mellemkød. Jeg håber, at den lette gade er træt. Simon Juhl, mellemkød. Kan vi ikke tage en god madret? Yeah. Ja, fint nok, det er ret grovt. Ja, vi laver hans mellemkød til Skipper Langskovs. Yeah, helt seriøst, det fucking det, der sker. Hvad så publikum er I med os her? Yeah, for vi kan nå det. Snakker Skipper Langskovs, sig det link, hvis jeg vil i din dåse. Yeah, er du sindssyg med de gode rapper? Hvad fuck er det, vi elsker? Store de så store eller hængepatter. Det er super lækkert, skudsikkert. Hvad så publikum med en med mig? Jeg tror, det er en gyld snak. Hvad skal jeg? Skal vi gøre det? Okay. Ej, det er jo for helt lavet på. What?